godt nytår til jer alle sammen. Velkommen til denne første lørdagsmatiné. Det er jo sådan, at der den første lørdag i måneden altid er koncert her i Sankt Bendts kl. 12.30. Og der skal jeg ind højre og finde, det vil sige, at jeg faktisk kun skal spille den her naturtonerække. Vi har allieret os med en tivoli, og lidt så kommer Carl Philip ind på scenen i sin trøje. Og Thank you.
godt nytår.